Der var engang en gammel, gammel nisse, der boede i klokketårnet i en lille kirke i en lille landsby i udkanten af Gribskov. Den gamle nisse havde et langt, langt skæg, og det var heldigt. Fordi når han fik ondt i ørerne af at stå og dingle med den store kirkeklokke, så tog han bare skægget og puttede det ind i ørerne. Ja, og når han havde spist for meget risengrød og drukket alt for meget sødt øl, ja, så tog han skægget og puttede det ned i bukserne, og så gik mavepinen væk. Nisse var meget glad for sit store skæg. Og det var også et mærkeligt skæg. Et forunderligt skæg. For hvis han gned på ting og sager med sit skæg, tænk, så blev det til det pureste guld. Ja, og han havde jo pudset den store klokke op i klokketårnet, og om natten så listede han af og til ned i kirken, og så gned han på døbefonden og på lysestagerne og alle håndtagene. Så blev det til det pureste guld. Så I kan nok forstå, at det var simpelthen den skønneste kirke i hele kongeriget, og menneskerne, der boede i den lille by, de var så stolte af deres flotte kirke. Og derfor, så var det også sådan, når det var jul, så satte alle folkene, de satte det dejligste grød ud til nissen, og det sødeste øl. Og når han så havde ædt rigtig meget og fik ondt i sin mave, ja, så puttede han jo bare skægget ned i bukserne, og så gik mavepinen væk. Så en jul, hvor han havde gået rundt og ædt både her og der alle vejen, og også fået lidt mavepine, så puttede han jo bare skægget ned i bukserne. Men den jul, der gik han ud i Gribskov, han tænkte, han måtte have lidt motion, tænkte han. Ja, og tænkte, så fik han øje på en hule. Og der var et lille gukkolde, hvor han kunne kigge ind. Og derinde, der stod en gammel kone og rørte en gryde. Det var Mutter Grib. Det var Mutter Gribs hule. Ja. Så bankede han på, og så sagde han, Nå, der står du og rører i gryden. Det er måske risengrød, du laver. Ak nej, sagde Mutter Grib. Det er som end bare suppe, der er kogt på et lille tyndt ben, som end. Ah, sagde nissen, og var lige ved at blive en lille smule sur. Man skal da have risengrød, når det er jul. Ja, det kan du da sagtens sige, sagde Mutter Grib. Men det koster jo penge at købe risengryn og sødt øl, og jeg har simpelthen kun en lille kovermønt. Åh, kunne man lige få lov at se på den kovermønt, sagde nissen. Og Mutter Grib rakte ham kovermønten, og han gned lige så forsigtigt med sit skæg. Og pling, tænk, så blev den af det pureste guld. Åh, sagde Mutter Grib, ja, så vil jeg da skynde mig i byen og købe noget risengryn og noget dejligt øl. Det gik heller ikke længe, før det begyndte at dufte så dejligt ud af det lille glukul i Mutter Gribs hule. Og det varede heller ikke længe, før hun satte den største skål med risen, med risengrød og smørklat og et stort krus sødt øl. Og på den måde, så blev det jo en dejlig juleaften, både for Mutter Grib og for den gamle, gamle nisse. Snip, snap, snude, nu er den historie ude.